De kommer da godt et stykke op. De kommer ud. Nej, der er... Hvordan skal de det? Det ved jeg ikke. Det er Anita, der siger, at de godt kommer ud. De kan bare kravle op i træerne. Nej, hvorhen? Der. Ja, det der kan jeg sådan kravle op i det. Der er lige fuglekasser derhen. Det er, nu skal vi til at flytte, så det bliver bare væk under flytningen nu. Forhærdet.